befundet os i det her ukendte land i cirka 2 timer. Men du kan bare tage flere. Velkommen til Nak & Æd, en tur i Sverige. Kom hjem til Danmark igen. Her kan du skue mit toilet de næste par dage. Bemærk faciliteterne, den dejlige udsigt. Så kan man se, om Shrek er hjemme. Ja. Som sandt et hul i jorden. Det var kun. Ja. Var det den, du viste hernede, eller var det den, hvor man skulle få 5 minutter? Ja, okay. Jo, tak. 5 minutter. Eller hvad? Jeg befinder mig netop nu i Sverige. Jeg hører lyde fra mit telt. Første nat i Sverige, vel overstået. Jeg overlevede natten. Vi hørte en masse underlige lyde. Jeg kunne ikke finde ud af, om det var en bjørn eller en fiskehajer. Men på trods af det, så er vi her stadig. Udsigten er stadig smuk. Morfar han venter på sin kaffe. Og sin kniv. Og hans ost, der skal gå på runde, fordi vi har glemt den ostekniv. Men vi er her stadig, og det er det vigtigste. Det er morfars alternative kniv. Som I kan se, så er Katrine og Camilla gået i samarbejde med de indfødte. For at skabe lidt vand til os. Morfar kunne ikke vente. Vi nøjes med min lille tukkiks og en lille finmad. Det var sgu egentlig meget lækkert. Så må vi se, om vi kan fange nogle fisk med de bare hænder her senere på dagen. Det er Katrine overbevist om, at vi kan. Jeg har dog stadig min tvivl, men jeg lader tvivlen komme ind til go. Nå, så, nej, jeg går sgu ned. Og så tænker man, okay Ahmed, du overdriver, det er helt normalt, du ved, det er bare en sti. Ingenting, du ved. Og ja, det er bare en sti. Indtil det så ikke er fucking mere sti, og skruer en fucking pind. Altså, hvad fanden er det for noget? Hvad er det for noget? Intet. Det her, Smir. Det her, det er vejen. Så hvad skal det ikke sove? Der er ikke andre vej. Du kan ikke tage en bil. Du kan ikke tage en jo, du kan nok tage en helikopter. Nej, det kan du ikke engang. Du kan ikke lande nogen steder, mand. Det er det her, jeg skal fucking gå og være. Det er mit liv. De næste par dage. Og jeg glæder mig bare til at komme hjem. Og sidde på mit eget toilet. Og kunne skide i fred. Med vand i lokummet. Vaske mine fingre i håndsprit. Og vandhagen. Og ligge mig i en seng. Ej. Jeg har fundet min føde. Min aftensmad. Simpelthen stikker af fra mig. Som I tydeligt kunne se, så virkede mit jagtkald ikke. Men der skulle ellers meget pænt. I de fjeldske fjelde.
svenske fjelde. Vi lægger os til at sove nu. Det var en hård dag. Jeg havde lige været nede og kommet i mit telt. Jeg har dræbt den. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Vi skal først hjem om 2 dage. Jeg håber, vi klarer natten. Der har ikke været så mange lyde udenfor. Men vi finder ud af det. Jeg har prøvet at lægge mig til at sove. Jeg er omringet af svensker. De er indfødte. Jeg hører, hvordan de larmer omkring mig. Hvis I ikke ser mig igen, så ved I hvorfor. Jeg har sat en lås på mit telt. Jeg håber om, at de ikke spiser mig. Det er hårdt. Jeg stod op før de andre. Jeg ved, hvor langt ind i skoven. Ingen vej tilbage. Jeg skal nok gå. Jeg tror helt fedtet. Et rent bad, det føles helt fjernt. Jeg så et lille æren lige før, men det var jeg vist ikke så glad for. Men det er sgu meget fint. Det er sgu meget fint. Det er min passage. Jeg havde planer om at komme herop. Men det virker også som en dårlig idé nu. Ja. Jeg er på vej mod grotteområdet. Jeg er vejen op. Brother. Jeg prøver at finde vand. Jeg skal nok ikke være gået op her. Nu skal jeg også ned igen, kan jeg se. Der er en sti her. Fuck. Ej, jeg skal ned af det her. Jeg har fundet noget vand. En udendørs kilde. Vi har nemlig købt sådan nogle, kopnudler med noget carbonara og sådan noget. Bevæger mig nu over bjergene. Det var helt væk det her. Der er ingen vej ud. Jeg er omringet. Save me. Jeg kan da godt lige mærke, at der er mere i min krop, der vil noget andet, end jeg ved. Fuck, vi højde op, mand. Ja. Jeg er stadig. Survival. Er den her? Kan jeg gå med den? Ja.
sov så langt øjet række. Fuck, det gør ondt. Jeg blev væk fra de andre. Jeg faldt ned ind. Ved mig ind i en grotte. Farvel, lorte Sverige. Er det nu, der er kommet? Og så på vej mod Danmark. Jeg har overlevet min færden over det internationale farvand. Jeg befinder mig nu i en dansk havn. Det ser ud til at være Frederikshavns havn. Der har været nogle hårde dage i Sverige, ude i vildmarken. Jeg glæder mig til at komme hjem og få et frisk varmt bad. Noget sæbe. Det bliver helt surrealistisk. Jeg glæder mig. Det var så smukt.